besøger Ballelanka, Ja. Chef Ronny og crew. Hallo Caroline. Hej. Hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt. Please fortell us om Ballelanka. Jeg elsker Ballelanka. Det er den smukkeste have, jeg nogensinde har set, med så mange frugter og kaffebønner. Og vi har fået den lækreste hjemmeristede kaffe fra Ronny. Og det er så lækkert her. Og god service. Og rigtig hyggeligt. Og meget afslappende. Jeg elsker det. Tak. Det var så lidt. Frugterne smager som smil på deres ansigter. Vi viser rundt med hjertet i flammer. Tak. Sammenligner med venskab, Ja, vi bare der aldrig forsvinder. Ballelanka, hvor solen altid skinner. To piger, der spreder glæde og nyd. Det er ikke almindeligt med hashbrownies. Regnen det er fuldt i den her. men humøret er Det højt. er Müller og Ja. Caroline det gør vores danske. dag Så til en fest. velkommen at spise. Hej, hej. Lækkerier. This tastes amazing. This is amazing, yeah. From the garden, økologisk. Økologisk. Ja, danske, det er altid økologisk. Vi elsker økologisk. Det gør vi da. Der er Mille. Hvordan har du det, Mille? Jeg har det rigtig godt. Jeg har godt nok mæt nu, efter at have spist, jeg tror over 10 passionsfrugter. Og masser af lækker kage, chokoladekage, brownies, og banankage, og søde kartofler og normale kartofler. Og jeg har drukket rigtig meget kaffe. Oh la la. Ja, virkelig lækker kaffe. Så startede Ronny med at give os en rundvisning i hans have, hvor vi så dragefrugter. To piger, der spreder glæde og nyd. Regnen falder, men humøret er højt. Müller og Caroline gør vores dag til Right en way. fest. Økologisk have Okay, tusind tak. Hvorfor drikker du ikke en banansmoothies? Tak, Mille. Ja, tak, Mille. Og Caroline, tak. Det ungeste fra Danmark, Dynamit. Ja. Mille og Caroline. Tak for besøget. Selv tak. Ja. Vi er så glade for, at vi Og det er Mille og velkommen at Ballelanka. Så sådan er det. Så, ja. Og kaffe, ikke også? Ja, skål for helvede. Og tak for besøg i dag. Ja, tak for i dag, Mille og Caroline. Yes.